Jeg gør det altså. Jeg gør det. Nej, lad være. Du kan jo ikke se. Jo. Men det er meningen. Nå, okay. Det kommer der. Vi tager det helt med. Ja, okay. Ja, det er sommer. Man kan ikke helt se det udenfor. Men vores FIFA-drenge i Odense e-sport, de er simpelthen de tager på sommerferie. Og her på kontoret, der har vi fået den idé, at vi skal simpelthen udnytte, at Dingo, Fredberg, Carly og Krøl er taget sydpå. Og mens de ligger dernede under sydens sol, så har jeg overtalt Sly FIFA til at hjælpe mig med at spille FIFA. Jeg skal indrømme, jeg er tæske dårlig til det. Men prøv at høre her. Jeg har en måned fra nu. Og med Slys hjælp, der skal jeg i hvert fald i første division. Og jeg skal sgu nok også klare. I hvert fald. Og altså, det der FIFA, er det jo ikke svært. Det er jo ikke så svært, er det ikke? Nej. Det er sådan, man kan sige nu, alle har gode hold. Team of the Season er ude. Der er billige Team of the Season spillere. De er overpowered. Jeg tror, det bliver svært. Men vi skal nok gøre dig klar. Det tænker jeg. Vi er klar, og I kan følge med her på vores kanal hen over sommeren. Jeg ved ikke rigtig, om det lykkes, men det skal i hvert fald nok blive sjovt. Se med!